Velkommen til en Swift Hosting tutorial. I dag skal vi finde ud af, hvordan man bliver administrator på sin Teamspeak server. Og det man starter med, det er, at man går ind på sit brugerpanel, hvor der vi har en port og en A-record, altså en IP-adresse. Og det prøver vi lige at connecte op til at starte med. Så er vi connected, og her der kan vi så se, at den beder os om at indtaste en privilege key. Det er det, som hedder admin token herinde under brugerpanelet. Så den kopierer vi simpelthen bare, skriver ind og trykker OK, og den bekræfter hermed, at den var korrekt. Hermed så er vi administrator, og vi kan så oprette forskellige channels på selve serveren. Hvis den boks ikke kommer op med en privilege key, så kan man trykke herop Use Privilege Key og indtaste den selv. Nu har jeg brugt min en gang, og derfor vil jeg ikke kunne bruge den igen, som den også siger her.